Ja. Og her har vi så de to små banditter. Ja. Charlie og Bella. Og hvad har de så lavet herinde i mit lille værelse her, hva'? De har så for eksempel lige fået fat i solbryn. Og det har de så hældt ud i vindueskarmen, op i potplanten her, og så ude på min computerbord her. Det er så blandet med noget hundemad, som de har fanget herover. Det ved jeg så ikke rigtig, hvordan fanden de er kommet derop. Men de har også nogle større søskende, og noget brød og tandpasta er også kommet. Hold da kæft. Ja, det er mine små venner. Hvad er det, du? Det er låget. Det er tutten til tandpastaen her. I er nogle værre nogle her, ikke? Ja, kan vi... ja, kan du se, hvad der er der? Kan du se, det er Charlie, ikke? Ja. Og Charlie, prøv at se her, så kan du så se det. Det er Bella, ikke? Ja. Nå, jeg bliver nødt til at